Ørestad Gymnasium er et alment gymnasium, men det er samtidig et gymnasium med en profil. Vi har valgt en profil inden for medier, kommunikation og kultur. Og det betyder dels, at vi vil være Danmarks mediegymnasium, det vil sige, at vi vil have spidskompetencer inden for medieområdet. Men det betyder samtidig, at i den måde, vi arbejder med det studieforberedende og det almendannende, så prøver vi at give det en drejning inden for kommunikation og medier og kultur i bredeste forstand. Ørestad Gymnasium er også et gymnasium, der er bygget på en vision. En vision, der kommer til udtryk i den bygning, vi skal overtage ved årsskiftet til 2007. Men en vision, som også bygger på en tænkning om, hvordan en moderne skole skal se ud her i 2006-7 stykker. Vi har en pædagogisk vision, en vision om at lave moderne undervisning, hvor vi ikke er fokuseret på et bestemt rum, som det traditionelle klasseværelse, men hvor vi prøver at indrette undervisningen, så vi bruger de fysiske rum, som er de rigtige til de læringsmål, vi har i forskellige perioder. Det betyder, at vi gennemfører varieret undervisning og undervisning, hvor den enkelte elev og den enkelte elevs kompetenceudvikling er i centrum. Og så bevæger vi os rundt i huset og er i de områder, der er nødvendige for at foretage den kompetenceudvikling af eleverne, som vi har behov for. For at lave sådan en skole med sådan en pædagogisk vision, så er vi nødt til at have en virtuel vision. Vi er nødt til at være et gymnasium, der bygger på en udstrakt brug af IT. Ellers kan vi simpelthen ikke organisere undervisningen, holde sammen på den, give eleverne de tilbagemeldinger, de skal have, give dem overblik over, hvad det er, vi arbejder med. Det er også nødvendigt, at vi er et anderledes gymnasium, rent organisatorisk. Man kan kun realisere visionen om en pædagogik, der indretter sig efter den enkelte elevs kompetenceudvikling, hvis vi organiserer lærerne i teams, hvor de samarbejder om den enkelte klasses, den enkelte gruppes kompetenceudvikling. Så derfor er vores skole fra starten bygget op i stabile lærerteams, hvor man er tværfagligt sammensat, men samtidig deltager lærerne i en række andre ad hoc teams. Vi taler også om, at vi gerne vil være en lærende organisation. Og med det mener vi, at vi vil bruge hinanden til hele tiden at blive klogere på, hvordan vi kan lave god undervisning for moderne elever. Skolen har også en vision om ikke bare at være sig selv nok. Vi vil gerne være i et levende, pulserende forhold til omverdenen og bruge omverdenen i vores undervisning. Vi taler om, at vi har en netværksvision. Med det mener vi, at vi gennemfører undervisning i samarbejde med virksomheder og med institutioner, sådan så eleverne arbejder med cases fra den virkelige verden. Men samtidig vil vi gerne være et levende, dynamisk, kulturelt centrum i den by, der er ved at blive bygget op i Ørestad. Vi vil også gerne have relationer til tilsvarende skoler i Europa og resten af verden. Og det hele vil vi gerne bruge til, at vi gør undervisningen levende, og at vi selv hele tiden dygtiggør os, at vi lader os forstyrre af impulser udefra, sådan så vi hele tiden laver en skole, der er relevant i en moderne verden. Vi vil gerne have lærere her på skolen, som er med på at udvikle den vision. Vi har ikke alle svarene, vi stiller udfordringerne op, og vi vil gerne have nye lærere, der sammen med det team af lærere, vi har allerede nu, vil virkelig gøre den her vision. Det er det, vi inviterer til